hedder Mikkel Svarts og har Svarts Kundeservice, er sponsor i Nordsjælland Håndbold, er stolt sponsor af Mike Jensen. Jamen, jeg valgte at blive sponsor i Nordsjælland Håndbold, fordi det lå i tråd med, at min datter spiller håndbold i Helsingør. Og det var ikke bare helt naturligt. Jeg startede, da vi spillede første division. Og så har det egentlig været en fantastisk rejse at følge de her drenge. Følge det arbejde, de drenge gør for sport. Og hvordan de booster de her små, både drenge og piger, ned gennem rækkerne.